Halløj og velkommen til. I dag, det er nok den video, jeg kommer til at klippe allermest ned, som jeg nogensinde har lavet. Vi spillede i sådan cirka 4 timer, og det startede rigtig godt. Jeg kan ikke heller spoil nu. Det startede med, at vi fik et win. Så gør Bimse noget, som Bimse jo gør. Og nogen vil sige, det er karma, det der så sker efterfølgende. Karma is a bitch, simpelthen. Altså, vi dør og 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 dør. Så der kommer nok en del døde i den her video. Det er lidt spændende. Og så kan det være, det går godt til sidst. Man ved det aldrig. Det gik godt til sidst. Men det tog fandme lang tid. Så ja. Lad os bare komme i gang. Nå, hvad starter vi med, boys? Altså, jeg har klaret lidt af det mega meget. Jeg er done. Er du jeg done? Jeg har fisket, det er det, jeg har klaret. Ja. Jeg har fisket i dag. Det tæller ikke med en harpun, eller hvad? Nej. Jeg sad og spillede med to gutter tidligere, og der klarede vi dem alle sammen på 10 minutter. På hver vores helikopter. Missionen er bugget, medmindre de har fikset det. Alle tingene giver 3 gange, i stedet for kun 1, når man gør noget. Okay. Så hvis du skyder 100 med shotgun, så har du lavet 300 damage. Hvis du får 1 kill, har du lavet 3 kills. Det er faktisk... Så spørgsmålet spørgsmål, skal vi lande på hver vores helikopter? Vi lander på hver vores helikopter. En var nok for tidligere, men... Bimse, vi lander på hver vores helikopter. Det er kun 50 stemmes, du Bimse, vi lander på hver vores helikopter! Hvad for en helikopter vil du lande på, Bimse? Det var vel ikke mig, der får det helikopter, der mister. Oh, nej. Jeg skal ikke derinde være, så det er I sikkert. Åh, vi er done. Jo, ja. Er du done? Er vi done? Ja, vi har allerede 50. Nice. Jeg har lige gjort 50 også. Okay, jeg fisker for holdet. Det er det første, jeg gjorde det, Bimse. Jeg tror, du løj for mig. Wait! Og det var fancy, det der. Der var en af de der bosser, der spawnede oven i helikopteren. Han er gået i armen 3 gange, men... Åh, kom dog, man altså. Hvordan? Jeg kan jo tage mig, jeg ligger i busken. Jeg kan prøve. Der er bare lidt Vi prøver. Fuck. Det er en af gode ting, jeg ved. Så er jeg klar. Ja. I har. Jeg skal måske have brugt medkittet inden. Hvem siger, jeg lige reset dig? Nu skal du være sød. Jeg har faktisk også reset sig. Jeg har triple headshot arme over. Jeg har medkittet i hånden. Jeg vil bare poppe det, for jeg skal skyde den. Den lama! Men jeg er ikke færdig. Bips. Gør det bare lidt lidt efter dig. Så gør vi det alle sammen. Han double headshotet. Og han ramte 25 hvid. Mere end en, ja. Er din probe tilbage igen, Gyld? Ah, den beholder du bare. Det er en gave. Ja, det var hans teammate. Han er ramt 100 ham dog. Så lad dem være med, så kan du så give de her firetraps til en også, i stedet for at bare gå og sætte dem. Du lige sætter 3 af... Sættet skide godt. Så tager 3 af dem. Waste, mate, altså. Jamen, jeg bruger dem jo ikke. Nej, men det kan vi da bruge. Ja. Cracket af storm. Nok. En lille bund også, har du fået det. Han er headshotet, kør ikke? Hvad er den sidste? Ah. Sorry. Det var... Det var skoft. Okay, Bimse, toxic. Rolig, rolig, ikke første spil, Bimse. Nej. Jo, så kan det komme mere godt i dag. Nu kom, ender med at gå ned og bakke, så Bimse han begynder at tilt. Og så er det et eller andet, der nakker ham senere og begynder at elddance på ham, og så racequitter han. Yep. Den er kaldt. Yep. Der spawner ikke helikopter på ruins. Det er dårligt nyt. Det er meget dårligt nyt. Godt nyt, der er allerede en, der er blevet skadet 50. Okay. Det er jo altid noget. Nej, dårligt nyt, ham er faldet ned. På den, her på den, her på den. Skal vi dobbelt pika ikke sammen her? Nå, ved jeg, han ramte eksempler ind. Han ramte vandet. What? Consume for. Den har jeg ikke. Den står der ikke nogen steder, den der. Den står ikke nogen steder. Hvad gjorde du? Consume forest items. What? Den er der ikke, det er den, en ting. Den er der ikke, men den talte ud i siden. Hvor mange var det? 30? 30, men... What? Jeg kan match. Han er... Oj, han kom ind i en boksen, under. Jeg kan ikke match. Du kunne godt være suicide. Hvad fanden er du der? Hvor fanden er du igen? Det var det, jeg siger, jeg gik og spiste bananer og kokosnødder. Det er det, jeg brugte ind i spillet. Men tæller det overhovedet? Jeg ved det ikke. Ja. Jo, fordi min går opad. Det, jeg tror måske, det er for... Det er fordi, I kørte, hvad jeg sagde. Man skulle samle dem op, før de talte. Det er ikke sikkert. Typisk gennem til. Vand til at rage quit. Hvad fik du? Skal jeg så tage... Kig på mig. Altså, jeg har lige fået min i...
min Groot i guld. På hvad er den? Nope. Jeg vil nakke en anden. Jeg fik ham, men jeg nakke en anden. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, han tager op, op oven på den der. Okay. Så vi er done med den her. Ren nu. Jeg kunne ikke bare have bygget en højere. Oh my god. Idiot. 2000 XP. Let's go. Jeg er ikke poppet op endnu. Det kan godt være, det er bare kørt ind i bilen. Oh, der er en, der lander her. Kom med, mate. Mate, det er det for... Altså... Nej, jeg bomber ham ud af luften. Det tæller sikkert, det der ikke så. Lad mig... Jeg kan kasse ham op i. Vi har fået den, Vi har fået den. Burde jeg så give til ham med helikopteren? Det burde jeg jo nok. Men han kommer bare til at gå op til mig, hvis jeg gør det. Jeg kommer lige med en ven her, som er ved, han har snart pickaxet hele helikopteren ned til nul liv. Men vi skal nok komme med dørvåben. Nej, med er det med et skudvåben? Han kommer her, han sidder på helikopteren. Nej, det er Epic. Det ja, han er på helikopteren. Skal finde det? Jamen, jeg har ikke billeder på. Ah. Han smadrer helikopteren nu. Du tager han. Jamen, den har 20 HP, så hvis han gør det, så kom igen. Det er super. Jeg har lidt noget våben. Okay, så skynd dig skyde ham. Okay, vi lader ham være. Jeg dør bare med vilje til ham. Det gør jeg da også. Havde du vildt våben? Nice. Ja, det gør den. Spikker bare fishbone manen. Så chiller han ind i bilen. Og så du racer ind i bilen? Ja. What the heck, hvis ikke man kunne. Ja, en min til. Ja. Men, så igen. Ja. Det kan godt blive lidt svært. Det er et andet hold, der står den. Ja, det er et andet hold. De kommer til at fight. Så danser på mig. Jeg har en god person med. Lad mig skyde på nogen endnu. Vent til, hvad er der? Nej, shotgun har med. Også skjold. Så kunne vi. Han cracked. Og der er mere end en. Den anden han er low. Oh, Iron Man! Lad mig. Oh my. Okay, Iron Man har bare jagtet mig herude. Jeg ved ikke, hvordan. Hvordan er det sagt? Jeg kan prøve med. Wait. Crack igen. Oh my god, han var stå... Ja, crack, han var... Ja, han var ikke så low. I... Hvad var Rebo? Iron Man er. Kan du se noget med den kappe der? Meget lidt. Jeg går for Reboot. Okay. Jeg dør også Iron Man. Okay. Oh fuck, okay, jeg blev lige smadret af en burst. En spiller? Ja. Nej, en Starcraft, en Stark robot med en burst. Okay. Jeg kom på ziplinen af. Okay, er det en spiller eller en robot? Nu har du sagt robot to gange. Det er en spiller. En spiller, ikke? Jo. Okay. Pimps, jeg rammer noget. Jeg har et helt hold. Godt call. Det var der. Det er sgu... På, Saki, hørte du, hvad Kølle sagde? Der var to, mand. Hørte du, hvad Kølle sagde, han blev skudt på? Hvad det var, han sagde? Jeg sagde, jeg blev laseret af en burst. Ja, men du blev laseret af en burst af en Stark robot. Nej, ja, jeg blev laseret af en burst, sagde jeg. Jeg blev laseret af en burst, og så lollede han, så spurgte du, om det var en robot eller ej. Så det er jo et dumt spørgsmål, når det er en burst. Ja. Det er det, der gør dig dumt. Ja, nemlig. Jeg kan ikke komme ret i den her. Kom igen. Du kan se, det igen. Du sagde, det er en Stark robot. Ja, det er det, jeg forklarer dig. Du har stadig ikke fattet det. Nej, du har ikke. Hvis man bliver skudt af en burst, kan det ikke være en Stark robot. Så når du spørger, er det en Stark robot, så er det et dumt spørgsmål. Så siger Kønne, ja, det er en Stark robot. Du får et drille der, Bimse, fordi det kan ikke være en Stark robot, når det er med burst. Ahahaha, god job. Hold kæft, det er godt drille. Åh, oh, hvor er jeg fucking det er en god job. Ja, der er helt hold. Og den gang er der helt hold. Og de gør, oh shit. Det gør ondt. Altså, Bimses take-deal har godt nok været karma. Ja, lidt. Det kommer du tilbage igen, eller? Ja, jeg reconnecter lige til det her aggressive. Jeg kan se dig flyve. Det er det, jeg siger. Ja, vi okay, prøv at se ham. Han svæver sådan med sin paraply lige foran hovedet. Bimse, don't worry. Hvad var det, hvem sagde, I protect you? Det er det, jeg siger. Jeg crashed den, måske lidt. Han ødelagde min protection. Wow, han nakker hvem til. Det er klart, at det der. Ja, det er det altså. Giver på dig. Godt.
Og så fanger vi ham. Wait a minute. Prøv at se mit hoved. Han er fucked, du, Manny. Det er også. Haha. Du er ikke. Yeah, what the fuck? Det er altså pay to lose, det skændte der. Okay, what the fucking hell, okay. Det. Jeg rammer 36. Kæft, de laser mig på den vinge der. Som ikke hedder en vinge, men hvad det end er på en helikopter. Nej, fair nok. Ja, det er din nye destination. Kalkuleret. Det er du glad for. Jeg har en stadig en masse. Oh my god. Det er ligesom om, ja, Bims han... da han sagde, det gik rigtig godt og begyndte at ilddanse for første game, så... Kæmpe kom. Let's go. Flæ nu. Hey Mads, please. Oh fuck. Fuck! Jamen okay, jeg vil have det der for det. What? Det er derfor, man sætter sin Windows settings til med at vide, hvornår den skal restart. Ja, yeah, det, ja. Yeah. Det er måske en, det er nok en god idé. Står på en, unicorn duk. Den er usynlig. Det er fordi, de findes ikke, nok derfor. Så kan man ikke se dem, medmindre man tror på det. I don't know. I believe. Ja, det gør jeg jo tydeligvis ikke så. Jeg skal lige have min kar bag dem. Og du sagde, jeg venter på. Nå, du venter på mig. Ja, sådan lidt. We're going up, up, up. Er der nogen? Ej, vi bliver sgu ned. Fucking hell. De er over. Nej, men altså. Hvor fanden. People don't respect the fun. Hvor meget kan den her hammer smadre? Meget. Vent, der er fuld skub. Jeg smadrer ned. Det gør også smadre sådan noget. Han går ned. Han tog forlæves. Nok. Okay. Nede på mig. Det er sikkert. Han ser... Oh my god, what? Det gik den ikke. No. Wow, det er fint. Yeah. Okay, så var det. Nej, jeg tror stadig, han var oppe. Oh my god. Nej, vi er... Det er for tjent for ikke at stikke. Og fuck, der er sådan en anden. Der ude med en scope AR. Sidder en ude ved træerne med en scope AR. Hver gang vi ikke får den kiste der, så synes vi Big Pump. Ja. Vi får et vind, vi kan slutte på. Ja. Yeah. Noget vind. Ja. Vi valgte det første game. Ja, og hvad skete der efter det game, Bimse? 2 timer uden noget godt game. Og hvorfor skete det, tror vi? Fordi du er dårlig. Okay. Du. Hallo. Hvad skete der også, ud af at jeg er dårlig? Jeg ved det ikke. Hvad har du gjort forkert? Oh my god. Let's go. Ja. Oh. Fuck. Det var langsomt i dag, altså. Jeg kan 3 mand nok for 2 forskellige hold. Kommer en fin derhen? Nej, det gør det. Fuck, ikke for mig. Kigge. 1 HP. Han ramte 53, tror jeg. Ramte han 2 gange. Bygger den væg der, altså. Ja. Yeah. Rød. Den er lidt rebo. Den er på vok. Jeg synes, jeg så noget rødt på den. Også bygget der. Ja. Den er lige blevet på. Jamen, det er sgu da løgn. Hvem fandt? Nå, okay. Der er lootet her. Der venter vi. Det er sgu da så ubeligt. Ja. Der vil lyde han noget at drikke. Okay. Bang. Blue. What? Han havde din skar, det var ham for... Det var ham, der var mig. Jeg synes, det var synd. Han kommer og leverer tingene tilbage. Så vil du have shotgunnen? Nej. Nå. Ja, hvor er det, vi finder noget skjold, så vi lige kan fight.
Yeah. Ja, jeg skal være ærlig, jeg har ikke lyst til at fight Big Punk med 100 UB. Så er det bare lige. What the fuck? Okay. Åh, oh, fuck. Vi kører lige rundt om. Bare roligt. Ja, det er for mange gifler her. Det er faktisk sjovt, du siger det, for jeg sidder med gifler lige nu. Hvordan viser du det? Kæft noget smooth driving det her, hva'? Ja, det kan du ikke med din kurat bil. Du kan heller ikke på vores egen. Jeg er nok ude. Nej, det er ikke. Jamen, en, jeg tror ikke, den kommer op. Jeg tror, jeg begynder. Jeg kommer lidt med. Nej, han fik kom. Følg, han fik kom. Godt, ja. Jeg kan mærke det. Jeg var også sådan. Det havde været dårligt, ja. Hvis vi vinder det her game, så lader vi holde i næste game også. X. Nej. Det var fedt, at bare kom ned og bare smadret mig. Vi har den ene, der er sådan en. En nok. Er der et okay nu? Der er stadig nogen længere ude i zonen. Ja, den er. Sidste. Ramte den her. Nice. Hvad fanden sker der her? Har jeg crack ham med katten her? Et HP på katten. Okay. Okay, fedt. Nok katten. Fucking ill. Ja, katten skal bare skære. Altså, jeg er ked af at sige det ikke, men det er altså Bimse, der har han er... Lyder altså forholdet lige nu. Han har jinxet os. Ja, og så ligesom der skete noget, når vi fik vandt i gangen der, og så siden der. Ja. Ja, det er det. Holy, det er the shit. Jeg er ikke, hvor der er i stand. Det er, jeg er i hvert fald 60% på det, det er jeg også. Det er som Bimse gider ikke følge Sakis pro-tip. Ah, okay, han vil lige. Fuck. Bap, bap. Oh my god, hvorfor har man skrevet det? Okay, jeg blev laser. Jeg har ikke nogen. Det er spændende. Han er landet ude herude. Jeg skal den til. Den er okay. Den herude, vent. Han er stadig. Jeg har ikke nogen AR. Oh my fucking god, altså. Er det en AR? Må det næsten være. Fuck, han ramte godt. Elve spectators. What? Det er kønnes gaming. Ah. Nej! Okay, så skyder han den der frem. Vi lader den starte. Vi skal have den lille bil. Jeg tager fast distraherer lidt her. Dagobot, don't. Han svæver. Ja, fuck. Nå, no, for fanden. Oh, fuck. Okay. Han er hvid. Han er hvid igen. Hvor er han henne? Ja, han er jo...
To også dør i stormen, tre dør i stormen, fire dør. Det er kraft i med en dårlig dag. Ja. Yeah. Det går da også. Det har det også. Det, vi har lært at gå nu. Det har du hovedet på dommer. Det er måske ikke... smart, at man ikke gør. Jeg ramte en. En er nok. Nå er vi en anden. Åh, en anden kom. Nice. Hvor er Skybis? Under mig. Røg dig. Nå. Åh, ja, okay. Åh, oh. Ja, men jeg sagde det for. Du sagde det i sekundet, du gjorde. Ej, så... Jeg har chok, Flash. Kom her. Det vil jeg gerne. Åh, men for helvede, altså. Jeg prøver lige begge. En nok. Ej, det kom til at gå under, det. Endelig! Kan du hoppe? Åh! Oh. Ja, jeg har sagt en skid. Ja. Ja. Jo, måske. Nej, det er ikke for skud til et nummer. Det er... nej. Skudkønne, hvad helvede det... Har du nogen rockets, du lige kan droppe? Nej. Okay, ja. Jo, vent. Nej. Åh, vent, jeg har free movement nu. Oh, det har jeg ikke. Plejer aldrig at have. Det har jeg ikke. Oh yes, jeg har overtaget kundes plads. Oh yes. What? Nej. Nej. Ja, nu har jeg. Nu har jeg. Åh. Skulle det stige, når jeg har min egen flaske. Så kan jeg jo inventory. Det kan jeg. Peace. Det er for meget. Ja. Det mås man ikke. Åh, kan jeg lige? Ej, det nåede jeg ikke. Jo, jeg er på lidt. Jeg er god. Jeg er på lidt. Jeg vil bare lige bruge... Dr. Von Doom's emote. Åh, oh, victory. Sid på din fucking trone, mate. Gør det lige hernede. Kæft, det er bare... Det er så åndssvagt i mod, man kunne bruge med en vind, og hvad er det for noget? Jeg gider det. Jeg vil da gerne have den hele tiden. Oh, det kan noget. Det er lidt special med det. Der kunne have været mere farve. Det hele himlen kunne bare være en anden farve. True.